Yes. God eftermiddag. Så har jeg simpelthen været i bad og blive på BR, det trængte jeg til. Jeg må prøve at tage en ting ad gangen og forsøge at komme igennem det her på en lidt rar måde også. Jeg er svært, jeg skal i bad 2 gange om ugen. Det vil sige, jeg har 3-4 dage nu, indtil jeg er helt klistret til igen. Det er så på torsdag. Men det er dagen, som var i bad på torsdag eller senest fredag. Tirsdag, onsdag, torsdag. Må jeg bade torsdag aften og sådan noget. Så kan jeg gå igennem weekenden. Så jeg har ikke nogen sådan faste dag. Jeg sådan skal bade, fordi jeg nogle dage, jeg, mange dage, jeg ved altså ikke, hvad dag der er nogle gange. Mange gange ved jeg ikke, hvad dag der er. Fordi mit liv ligner hinanden så meget. Men jeg vil gerne lige lægge nu og tørre mig. Nu skal lige opblåle alt det her. Nu skal jeg smide nogle knækkede elastikker ud. Så fandt lige en kasse frem. De har det, de bliver ved at falde på gulvet, fordi jeg går forbi her. Så nu kan jeg fylde den op, ja. Så det er jo så 1000 kroner hver gang. Det siger, når jeg har 10 af dem her, så er det så 10.000 kroner. Der er USB-kabler, skal så heller ikke ligge der. Der ligger noget nede, I må lige rode med det en anden dag. Der ligger noget nede i bunden af den der. Så lad os... Men altså, jeg kom igennem weekenden, og jeg brugte 100-200 kroner på min kassekredit og sådan noget. Men jeg har så ikke købt flere tusind kroner, og jeg heller ikke været på druk og sådan noget. Så nu skal vi gennem ugen og frem til fredag. Også på samme måde. Uden at købe nogle af alle de mange ting, jeg mangler. Sådan. Du kan ikke købe det på min computer. Sådan. Man må ikke gøre det. Man må ikke købe ting, jeg ønsker mig på min kassekredit. Lad os lede efter mit glas, når det står der. Fordi jeg har hældt for meget cola op. Så vil jeg lige lægge mig, så kan vi lave spejlæg. Holder sig til på lørdag, når vi laver det. I dag så er den her tom. Så der er suppe og sådan noget, skal også spise det. Så vi skal spise de der ikke først. Altså på lørdag er det stadig den 16. Der er mange dage. På fredag og lørdag er det altså stadig, det er kun halvdelen af måneden altså. På fredag er det den 15. så der er lang tid tilbage. Så nu kommer jeg i bad, og så må jeg komme i bad på torsdag og fredag omkring der. Kom igennem ugen og kom igennem weekenden. Og så er der altså en helt lang uge også. Og så er der en lang jul også. Og så er det bedt mørkt, så er altså kun lyst 6 timer i døgnet eller sådan. Der er lys fra klokken 9 til 3 eller sådan. Og så er der så overskud, så er der sådan set mørkt næsten hele tiden. Så man kan ikke rigtig gøre noget. Jo, det kan man. Man kan rejse væk. Man kan rejse til Australien eller sådan. Eller Kalifornien. Man kan hoppe op i fly. Kastrup og flyve til Los Angeles. Så man har ikke penge, så man kan sagtens gøre noget ved det, hvis man havde en masse penge, man kan bare rejse væk. Men der er så mange mennesker, de er så glade for deres liv. De er glade for deres bolig og deres venner og deres børn og familie og sådan noget. Og deres arbejde, der er nogen, der har et arbejde, de er glade for. Og de er glade for deres kone og børn og deres bolig, som de har brugt en masse penge på. Og deres møbler, de har indrettet sig. De har brugt en masse 100.000. Så de har en bolig, de er glade for. Og indrettet sig og været heldig i livet. Og en kone og børn også har en Tesla-bil, som de er glade for. Har penge i banken og sådan noget, har et godt liv. Så hvorfor de har altså ikke lyst til at rejse til Los Angeles, hvad de skulle lave der. Hvad skulle de lave, når de har alle deres ting, som de er glade for her i Danmark?
Nu vil jeg gå i seng.